Opret dig på 888casino.dk og kom i gang med 88 gratis spins. Luk op for spændingen i et af verdens førende casinoer. Prøv lykken på Starburst, som millioner af spillere er vilde med. Rock igennem med Guns N' Roses. Gå på jagt efter forsvundne skatte i Gunso's Quest. Og den enorme jackpot i Millionaire Genie, der hele tiden vokser. Er du klar? Dine 88 gratis spins venter på dig. Spil nu på 888casino.dk.